Langt ude i rummet, på en fremmed planet, der lever sociologen Henrik Dahl i sit eget lille slot. Han er blandt andet kendt for bogen, Hvis din nabo var en bil. Og hvis du ikke har hørt om den, så er det blot værd at vide, at han er en meget, meget klog mand, der er meget, meget sur. På sit slot går han rundt og grubler over de dårlige kilder, som de studerende på humanistisk informatik bruger i deres projekter. Hvad er det dog, de studerende på humanistisk informatik ikke forstår? Jeg er så træt af de dårlige kilder, de bruger i deres projekter. Men nu skal det være slut. Når først hele jordens befolkning læser min artikel om deres dårlige kilder, så bliver det slået fast en gang for alle. Humanistisk informatik skal bruge bedre kilder! Friis i Aalborg. Men hvordan? Bare rolig. Jeg er den kildekritiske fe, og jeg er kommet for at lære dig om kildekritik. Yes! Det er sgu fedt. Lektion nummer 1. Hvad er kildekritik? Følg med mig, så finder vi Jan Bang. Hun plejer at styre på sådan noget. Janne, vågn op! Janne, hvad er kildekritik? Hvad synes du selv? Kildekritik i en akademisk kontekst, kan man sige, er sådan hjertet i den humanistiske forskning. Humanistisk forskning arbejder meget med tekst og analyse af tekst. Og for at man kan vise, jeg kan andet end at læse en bog, jeg kan faktisk også tænke selvstændige tanker, så bruger vi begrebet kildekritik. Aha. En kilde, det er den litteratur, man for eksempel arbejder med. For eksempel, jeg arbejder med Pierre Bourdieu. Det er min kilde. Og så har Pierre Bourdieu skrevet en masse bøger. Og det er så dem, jeg gerne vil prøve at forstå og lave en analyse med. Mm. Så er læresætningen nærmest sådan, at man skal ikke bare have valgt litteraturen, man skal også have valgt den på grund af noget andet. Det vil sige, man skal redegøre for nogle fravalg. Altså, hvorfor vælger jeg at arbejde med Bourdieu? Og når man så har brugt sin teori eller sin kilde, så skal man selvfølgelig forholde sig kritisk til kilden, min tekst, teori, kunne gøre det, som jeg havde behov for, at den skulle gøre. Og hvis den ikke kunne det, hvem har så problemet? Er det så mig, eller er det kilden? Sådan kort vil jeg sige, af kildekritik. Okay, men jeg er måske stadig ikke helt med. Det er helt okay. Jeg er her for at hjælpe dig. Derfor vil jeg også gerne fortælle dig om nogle kildekritiske råd. Det er spørgsmål, du kan stille de kilder, du finder på din vej. Men husk på, disse spørgsmål er ikke altid en rettesnor, der giver dig alle svar. Så vær også kritisk over for disse råd. Okay. Hvad står der i teksten? Hvad kan jeg bruge den til i mit projekt? Hvem har skrevet den? Herr Kanon eller herr hvem som helst? Hvad har andre sagt om kilden? Hvor gammel er kilden? Kunne man forestille sig, at der er kommet nyt vand i åen? Hvor er den publiceret? I et anerkendt fagligt tidsskrift eller i Woman? Nu skal du vise, hvad du kan. Vis, hvor vild du er til kildekritik. Go, go, go!